En coach, der sælger uddannelser og forløb, kom til mig med sine meta-annoncer. De her annoncer, de havde kørt i en måneds tid cirka, og pengene de gik ud, og der kom ikke nok nye kunder ind. Og assistenten var også usikker på, om alt det her det nu var sat op korrekt osv. Og jeg tog et kig på de her annoncer og den her funnel, og jeg fandt 5 annoncehuller, som der koster den her coach kunder lige nu, og dem vil jeg også gerne vise til dig. Så hvis det er, at du kører annoncer og synes, at tallene de ser okay ud, men konverteringerne de følger ikke rigtig med, så er det her til dig. Og det her, det er ikke bare teori, det er fra en reel konto, rigtige tal, helt konkrete annoncehuller, der mister din salg. Og det er altså noget, som jeg ser hver dag i arbejdet med mine kunder. Så lad os gå igennem dem en af gangen. Så de her annoncer, de så altså rimelig fornuftige ud på overfladen. Jeg kan desværre ikke vise dig dem her, for det har jeg ikke fået lov til, men alle de her videoer var uden undertekster. Og det er lidt et problem, fordi at 70-80% af folk, typisk faktisk mere, ser video på de sociale medier uden lyd. Og ingen undertekster, det betyder, at halvdelen af de målgruppe, så faktisk de aldrig når at opfange budskabet. De står måske ikke engang op ved din videoannonce, for der er ikke noget tekst, der kan nå at fange dem, som de kan afkode, hvad det her det handler om. Og dermed vil du altså også få færre kliks. Og derudover i den her case, så var der kun testet med meget få hook-typer ud fra en vinkel og et format. Og det giver altså Meta-ads algoritmen næsten ingenting at optimere efter. Så løsningen det er at nummer 1, få tilføjet annoncetekster til alle dine videoannoncer, hvor det er muligt, og få testet mindst 2 til 3 hooks af gangen, som rammer enten en smerte eller rammer det resultat, din kunde gerne vil have. Nummer 2 annoncehul her, det var, at den her coach brugte cirka omkring 500 kroner om dagen, fordelt ud på 5-6 annoncer, og det giver cirka 75 kroner per annonce per dag, og isoleret set, så er det her faktisk rigtig, rigtig fint. Men her er problemet, det er, at annoncerne, de var pauset flere gange undervejs, og det gør altså, at den her læring, som vi hele tiden opbygger, og det her momentum, som der ligesom er, så længe vi kører annoncerne, det mister vi. Og det er en af de mest undervurderede fejl, som du kan komme til at gøre, fordi at når det er, at vi hele tiden pauser en annonce, jamen igen, så er det, at vi nulstiller algoritmen, og vi starter lidt forfra. Så momentummet, det er lige pludselig væk, og datagrundlaget, som du allerede var begyndt at bygge op, det bliver endnu tyndere, fordi det hele går i stå, og så du har mindre data at trække på. Så reglen her, den er altså helt enkel, det er at lade annoncerne køre, have is i maven, og tage dine beslutninger ud fra data, og ikke bare på en mavefornemmelse efter 3 dage. Måske har du også prøvet det samme før. Og der kom altså leads og nogle bookinger ind på kun den her ene måned, men der var kun 2 ud af 9 bookinger, som er købt forløb indtil videre. Og det er okay på den korte periode, det er kørt. Det kunne selvfølgelig godt være lidt bedre. Så det kunne godt være, at vi skulle kigge på salgsprocessen i det her tilfælde. Men inden det er, at vi går derhen, så vil jeg altid, det første sted, jeg altid vil kigge, det er på selve landingssiden, som formentlig ikke kommenterer nok. Så det vi kigger på, det er for eksempel matcher overskriften på din landingsside, det løfte, som din annonce også giver. Eller er der et spring her, hvor
at den besøgende på et øjeblik tænker, jamen det her, det var ikke lige det, jeg forventede, eller øh, jeg forstår ikke lige helt, hvad det her er for noget. Og det koster dig altså leads og salg af bookinger hver gang det her, hvis det ikke matcher og er kommunikeret helt tydeligt. Så din landingsside, den har altså et job, og det er at få flyttet personen et trin fremad på købsrejsen. Ikke nødvendigvis at forklare alt på én gang, eller sælge hele dit forløb her nu, men bare få matchet det her løfte, og så give en klar næste handling. Så din landingsside og annonce forstærker dit kernebudskab, fordi folk de skal forstå det. Det skal altid fange opmærksomheden så godt vi kan, og det skal kommunikeres rigtig tydeligt. Så landingssiden, den skal også afspejle, hvor det er, de kommer fra din annonce, og brugen derfra hen til købet. I det her tilfælde, der var trafikken fra annoncen, den blev sendt hen til en direkte salgsside med det formål om, at de skulle købe direkte fra den her side, som altså var et high-ticket forløb, uddannelse. Og det er her, hvor at jeg ofte ser den samme udfordring hos coaches, der sælger de her high-ticket forløb for over 3.000 til 5.000 kroner, fordi at det kan være svært at få folk til at købe med den her lidt større beløb direkte fra en kold annonce. Så ofte vil de altså gerne lige tale med dig først, eller de skal lige have opbygget den her tillid og vide, jamen det er rent faktisk dig, de gerne vil købe af. Og de skal føle, at jamen det her, det er det rigtige valg, inden de beslutter sig. Og ofte så beslutter de sig først over længere tid, og ikke bare fordi de lige har set en annoncevideo, og så kommer ind på din salgsside. Der skal oftest nogle flere steps til. Så i stedet for herover til venstre, hvor vi bare sender folk direkte ind fra annoncen, og så ind til at købe nu, helt fra kold trafik, hvor de ikke køber, jamen så for at få nogle bedre resultater, så gør vi altså det i stedet for, at vi bruger den model, der hedder fra annonce til en landingsside, og måske til at booke et gratis kald, hvorfra du så nemmere kan lukke salget. Og der er mange forskellige måder at gøre det her på, alt efter din strategi, din funnel, din målgruppe osv. Men hvis nu det, du gør nu, ikke konverterer nok, så kan du altid prøve at få dem til at booke et kald i stedet for, og se om du kan få mere ud af det. Og det her kald, det er ikke bare et almindeligt salgskald, det er et kvalifikationskald. Du finder ud af, om det er, de passer til dig og dit forløb, og de finder også ud af, om du er den rigtige. Og derfra så kan du altså få en langt bedre konvertering. Så lige i den her coaches tilfælde, der var der nogle leads, nogle bookinger, som der ikke var fuldt op på. Og i det her tilfælde, der var de her leads, det er altså ikke nogen, der bare har tilmeldt sig et nyhedsbrev, men det er nogen, der reelt set har været interesseret i den her uddannelse og forløb. Men der var de her 9 leads og kun 2, der var booket. Så der er altså 7, hvor vi ikke helt ved, hvad der er sket med dem. Og fik de for eksempel en opfølgningsmail, et ekstra opkald, fik de nogle reminders, bliver der fulgt op på dem. Så det her, det er altså ikke nødvendigvis et annonceproblem. Det er et salgsprocesproblem. Og det er faktisk en god nyhed, fordi det betyder, at annoncerne, de leverer det, de skal, men det næste led i kæden er bare ikke på plads. Så i stedet for, hvis vi måske begynder at fokusere på noget mere automatisk opfølgning, laver en fast opfølgningssekvens, og det kan fx være
De får en bekræftelse, og de får en opfølgingsmail inden for 30 minutter efter, at leadet har booket et kald. Og så får de også nogle reminders ind til det her kald, og de får også besked, hvis det er, at de ikke møder op. Det kan altså alene løfte alt det her markant, og det er meget lavt hængende frugter at få det sat op. Yes, så det her, det var altså de 5 annoncehuller, som koster den her coach rigtig dyrt lige nu. Og nummer 1, det var altså det her med ingen undertekster på videoerne, og kun én hook, vinkel, type på annoncerne. Så algoritmen har ikke noget at arbejde med. Og nummer 2, det var det her med at pause annoncerne gentagne gange, sådan at vi får al den her data, den bliver nulstillet hver gang med algoritmen. Og nummer 3, det var det her med, at landingssiden ikke matcher annoncens løfte. Og nummer 4, at vi brugte direkte køb som næste trin, som kan virke knap så godt på helt kolde leads i den her prisklasse. Og nummer 5, det var, at der var de her leads bookinger, der aldrig var blevet fulgt op på. Og det er penge, som allerede er brugt, og resultater, som desværre ikke kom, men som forhåbentlig har givet en masse læring. Så hvis det er din annonce og funnel ser ud, eller det her setup, så er det præcis det, som jeg hjælper med at kigge på og gennemgå i for eksempel en audit session. Og jeg kigger på din specifikke opsætning og fortæller dig, hvad det er, der skal til og justeres og optimeres på. Så jeg håber, du kunne bruge det her, og husk at like videoen og abonnere på min kanal. Og der er links hernede under i beskrivelsen.